Nu skal vi ned på Brovejen. Vi skal ind til Unica og tale med Jette Vrengemose. Velkommen til Unica. Nu er det jo heldigvis blevet forår, og lige om lidt så er det påske. Så derfor så vil jeg vise, hvordan man laver en påskekrans, som også kan bruges på bordet som en borddekoration, eventuelt til den her hyggelige påskefrokost, som man jo skal have i påsken. Selve dekorationen, det er sådan en som den her. Og jeg vil simpelthen vise, hvordan jeg starter helt fra bunden af. Det første jeg gør, det er, at jeg tager noget bonsai-tråd. Det er så noget meget bøjeligt metaltråd, som fås i alle mulige farver, og jeg har valgt en brun her, fordi at den skal simpelthen danne rammen inde i min birkekrans. Jeg tager først 2 stykker, som er lige lange, og dem skal jeg have snoet for at gøre dem lidt stærkere, fordi de skal faktisk være lidt stærke for at kunne holde selve kransen. Og en rigtig smart måde at gøre det på, det er simpelthen ved at bruge sin boremaskine. Så jeg tager min boremaskine, og så sætter jeg de 2 stykker ståltråd i spænd herinde i. Og så holder jeg bare lige fast herude i spidsen. Og så kører jeg rundt. Så har jeg sådan en rigtig stærk tråd, fordi når man snor 2 tråde, så bliver det meget stærkere, hvis man bare har 2 enkelttråde, man sætter ved siden af hinanden. Og det er jo faktisk det samme princip, som man bruger, når man bygger broer. Der har man også nogle kæmpe wire, der er snoet. Nu har jeg så den her snoede tråd, og den laver jeg bare til en krans. Snor den lidt rundt om hinanden, eller om sig selv er det jo. Så har jeg selve det inderste skelet. Og rundt om det, der vikler jeg noget birke, nogle hængebirk. Jeg binder det simpelthen fast på selve kransen. Og jeg bruger sådan nogle grønne tråde, hvor der er ståltråd indeni. Og det gør jeg, fordi at jeg vil have det op på det her grønne fad til sidst. Og så for ligesom at få en effekt, så bruger jeg en tråd, som har samme farve som fadet. På den måde så får jeg også noget af farven fra underlaget med op i dekorationen, så det ligesom kommer til at hænge sammen. Og jeg gør meget gerne det, når jeg laver noget, at jeg bruger nogle synlige bindinger, som er med til at gå ind og give effekt i dekorationen. Jeg synes, det har en rigtig god virkning, frem for at man forsøger at skjule det. Så synes jeg, det er sjovere, at man ligesom får en effekt ud af alt, hvad man bruger i sit binderi. Fordi der er ståltråd inde i snoren her, så er det nemt at bruge, og man kan bare lige sno det rundt. Nu har jeg lavet selve birkekransen færdig, og jeg har simpelthen bare taget en masse birkeris og sat fast på den her krans, jeg lavede først af ståltråd, af bonsai-tråd. Alle de her ender, jeg har, som sidder og stritter ud her fra det, som jeg har brugt til at binde fast med, det tager jeg lige og snor om en træpind, og så lader jeg det simpelthen sidde på kransen. For igen, så er det med til at gå ind og give en effekt. Frem for at klippe dem alle sammen af, så snor jeg dem lige om en pind. Og så skal jeg jo ellers have lavet nogle ben til at sætte på den her krans, fordi den skal jo gerne svæve sådan lidt op over mit fad. Og den måde jeg laver ben på, det er simpelthen reagensglas, der bærer den. Så de bliver sat ind igennem kransen, og så kommer de til at bære den. Men hvis jeg bare sætter dem i og lader dem sidde der, så vil kransen jo glide ned. Så derfor så gør jeg det, at jeg tager igen noget bonsai-tråd. Og det vikler jeg lige rundt om. Og så giver jeg det en lille klat lim, og det jeg bruger, det er sådan noget kold lim fra Oasis.
For det kan nemlig hæfte på glas. Jeg bruger også mange gange min limpistol, men den vil ikke hæfte på glas, eller det kan nemt gå af. Så derfor er det bedre at bruge noget andet lim. Den her slags lim, som jeg bruger, det skal lige ligge og hærde et lille øjeblik. Så mens jeg lægger det her, og det kan hærde, så laver jeg nogle løgranker, som jeg også har med inde i kransen. Og nu vælger jeg så at tage en anden farve bonsai, og det er netop igen for at få effekt med. Fordi det er jo den samme grønne farve igen som mit underlag. I den ene ende, der laver jeg lige sådan en snirkel, så det får en fin afslutning. Og så tager jeg ellers nogle løg og skubber ned på ståltråden her. Man kan jo putte så mange på, som man nu synes. Men jeg synes faktisk, det er rigtig fint at bruge snitløgene her på den her tid af året. De fås jo i mange forskellige farver. Jeg har jo så valgt at skal have noget rødt med indover, så derfor tager jeg de røde løg. Og når jeg ligesom synes, jeg har nok på, så tager jeg simpelthen og laver en snirkel igen i den anden ende. Dem laver jeg nogle stykker af, så jeg kan sætte det ind i kransen. Selve det, at jeg har lavet snirklerne, udover at det har en dekorativ effekt, så gør det selvfølgelig også, at det er nemt at sætte fast ned i kransen, fordi jeg simpelthen kan sno det rundt om min birkekrans. Så de kommer til at sidde der. Og i mellemtiden er mit glas hærdet så meget, at mit lim hærdet så meget, at jeg kan sætte mit glas i. Dem laver jeg nogle stykker af, de her glas. Det her bonsai, det snor jeg også ind i kransen. Og jeg vil sige, at man skal nok have minimum 6, fordi det bliver jo ben. Så for at det bliver rigtig stabilt. Så kommer det til at sidde der. Så dem fordeler jeg rundt omkring. Den færdige krans kommer til at se sådan her ud. Som sagt, så har jeg mine løg, der sidder hernede rundt omkring i dekorationen. Jeg har mine ben, som er reagensglas. Dem fylder jeg jo op med vand, og i dem har jeg sat nogle blomster. Jeg har taget sådan en snebold, en viburnum, og jeg har taget nogle ranunkler, som jo også virkelig er i højsæson nu, og er simpelthen så flotte, synes jeg. Derudover så har jeg gjort det, at jeg har taget sådan nogle grønne pinde, som er sådan nogle bløde pinde her, der kan bøjes. Og dem har jeg skubbet ind i min krans rundt omkring. På den måde får jeg også den grønne farve med op. Det er jo en mat. Den har en mat overflade, den her, så den skaber en god kontrast til den blanke farve, jeg har nede i fadet, og den blanke farve, jeg har i min bonsai, der også sidder rundt omkring. Derudover har jeg taget nogle røde fjer og sat med ind i kransen, så det ligesom kommer til at skabe en helhed. Og til allersidst har jeg gjort det, at på mit fad der er der jo sådan en stor sommerfugl. For ligesom at få det motiv til at gå igen, så har jeg taget nogle grønne sommerfugle, og dem har jeg sat op i min krans her. Og så er kransen faktisk færdig. Det er sådan lidt en sjov måde at stå og arbejde med tingene på, vikle det hele ind i hinanden, og så samtidig få de der friske blomster ind. Den bliver sådan meget elegant, fordi den kommer op og står på reagensglasene, som jo danner ben, så man kan sådan umiddelbart måske ikke se, hvordan det er, den står deroppe og svæver. Men nu ved du, hvad trickset er, så det er bare at gå i gang, og så have en rigtig god påske. Hej!